Bare lige pas på din arm på den anden side. Og højre. Og dit højre. Jeg er bange for, at I klemmer dit hår af. Jeg er bange for, at Jolland er ikke et dyr. Tag din arm ind. Ja, men prøv lige, når hun er nede, så prøv lige at holde hende. Ja. Bare ned, men prøv at slippe. Ja. Prøv lige at lade hende stå lidt. Prøv lige at blive ved hende lidt. Stå lige helt roligt med dine ben. Ja. Så der går op ved at blive mere sammen på benene. Åh, vi kan lide det. Jeg har aldrig oplevet, når det var så kigeligt. Nej. Det er det. Åh, min ben gør ondt! Ja! Okay, så.